Jeg lige end kom der stadig propper i ørerne, der lader mig folk snakke om, men jeg kan ikke høre det. Jeg er lige kommet, men jeg er allerede hjemme ved, for lige meget hvor meget jeg prøver, så kan jeg ikke glemme hende. Det er så længe siden, så jeg har en trang til at se hende igen. Jeg kan ikke engang kontakte hende. Stresser rundt i fælles evig stress. Jeg er i London, men stadig ikke tilpas eller tilfreds med dem, der er med mig, for det er hverken hende eller mine venner. Jeg læner mig godt tilbage i togsædet og smiler, mens jeg stadig tænker på hende og skriver videre. Hvorhen du går hen, og hvorhen du er, så vil jeg altid følge med dig. Du er det bedste jeg ved, og lige meget hvad, så vil jeg altid følge